Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til min første video i... Er det min første video i 2016? Ja, det er det faktisk. Som jeg sådan rigtig laver på kanalen. Ja, men egentlig, hvorfor laver jeg den her video? Altså, det... Okay, der er lige glasses der fra skærmen i brillerne her. Skal jeg sidde den her og lave videoen? Jeg tror bare lige, vi tager med en gang. Således, men ja... det er simpelthen blevet den tid på måneden igen, hvor jeg er stoppet med at lave videoer, og jeg så laver en lille infovideo, og jeg fortæller, hvorfor jeg stoppede med at lave videoer, fordi det har jeg jo aldrig nogensinde gjort før. Det jeg egentlig bare ville sige, det var undskyld for den pause, jeg har holdt her. Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA. Jeg har en lidt dårlig nyhed at fortælle jer. Jeg sidder her i nattøj og... Okay. What the fuck? Jeg sad i fucking nattøj og optog en fucking video. Holy shit. Okay, der kan man sige, times have changed, man. Holy shit. Men jeg føler bare, at nu har jeg sgu lige lyst til at lave videoen, fordi at et eller andet sted, så skylder jeg jo en forklaring, hvad fanden der er sket, fordi... der er jo folk, der har spurgt, om jeg stoppede og så videre. Altså, jeg har aldrig... Normalt så plejer jeg jo faktisk at sige, hvis jeg stopper og så videre. Ikke den her gang. Der har ikke rigtig sagt noget til det. Faktisk oplevede jeg en video på kanalen, sådan en uge inden jeg stoppede, hvor jeg sagde, at jeg faktisk overhovedet ikke havde tænkt mig at stoppe, og der var flere serier, jeg havde i tankerne at lave og så videre. Og det kom ikke så meget videre. Og hvorfor stoppede jeg? Altså, der er ikke rigtig nogen grund. Det er bare mangel på lyst, motivation. Jeg blev lidt træt af at skulle lave part 2-serien, og... Hvad fanden lavede jeg ellers? Altså squat builders prøvede jeg. I ved ikke hvor hårdt jeg prøvede på at lave squat builders, men FIFA 16, jeg har ikke spillet FIFA 16 i 5 måneder måske eller sådan noget, siden jeg sidst lavede en video. Jeg har slet ikke rørt spillet, fordi det har slet ikke, jeg spiller det ikke mere. Det er slet ikke det samme som i FIFA 14, som i mine gamle videoer. Det er ikke det samme. Og sådan er det jo, at man kan ikke, som jeg sagde i FIFA 15 også, altså jeg kan jo ikke tvinge mig selv til at lave spil, til at lave video med et spil, jeg faktisk ikke spiller mere. Så det er jo sådan set, altså det er jo hvad man kan sige, der sådan er sket. Altså jeg har mistet lysten til at spille FIFA, og jeg gad ikke at lave de der serier, som jeg lavede. Jeg følte ikke rigtig for det, og så blev man sgu nødt til bare at stoppe, altså... jeg har prøvet at bortforklare det lidt til nogle andre ved at sige, at det har været skolerelateret osv. Der har faktisk ikke været en skid andet end mangel på lyst, og så er det sagt. Så til alle jer, der faktisk af jer selv er gået ind på den her video, og ligesom tænkt, Krause, lad os da lige se hans video her. Jeg der så sidder og ser videoen nu, jeg kan jo næsten gerne sige tak til jer, der faktisk stadig ser min video. Altså jer, der har set mig helt tilbage fra FIFA 14 af. Hvis I stadig ser mig i dag, så skriv det ned i kommentaren, fordi så skal jeg personligt sende et takkebrev til jer. Fordi det er fandme vildt. Fordi det er efterhånden, det føles som rigtig lang tid siden. Men ja, og til alle jer, der måske først lige er begyndt at subscribe, velkommen til. Nu har jeg fået et indblik af, hvordan tingene kører på min kanal, og hvordan det har kørt i desværre alt for lang tid. Men ja, sådan er det jo. Og om der kommer til at være mere FIFA fra mig af, det skal I ikke regne med. Overhovedet ikke. Det jeg så kan sige, det er, om vi skal regne med flere videoer for mig overhovedet. Jeg vil sige så meget, jeg kan ikke love noget, fordi hver gang jeg lover, der kommer nye videoer, så har jeg oplevet, at det aldrig rigtig sker. Det aldrig rigtig kommer, og det er jo selvfølgelig ikke godt nok, så jeg vil ikke love noget, og I skal ikke forvente noget, men jeg vil sige så meget, at jeg har idéer til videoer, der kunne laves. Det handler bare om, hvis jeg lige pludselig får lysten en dag, lad os sige, at jeg om en uge måske tænker, det kunne faktisk være sjovt at lave den der video. Så kan det godt være, at der kommer en video. I skal ikke forvente noget, men I skal heller ikke blive overrasket, hvis der rent faktisk kommer noget, fordi det kunne sagtens ske, og som jeg siger, jeg har faktisk en masse idéer til det. Hvis I har lyst til at unsubscribe, hvis I føler, at det er ikke noget for jer mere, så altså... Det skal jeg ikke bestemme. Det har I fuld... hvad hedder det? Altså, det er jeres egen, det er jeres egen valg. Hvis I gider at følge med i det her cirkus mere. Hvis der er nogen af jer, der stadig tænker, okay, jeg tror på, at Krause, han kan overraske os endnu en gang, så må I meget gerne fortsætte med at stay subscribed, og så skal jeg jo nok ligesom
se hvad jeg kan gøre, fordi jeg ved jo, der er folk, der faktisk også forventer, at jeg uploader der videoer, og det er jo ikke så fedt, at man så ikke rigtig kan leve op til folks forventninger, så det, ja, det er jo det eneste, jeg rigtig har at sige til det, så ja, til jer, der stadig følger med og så videre, som jeg siger, tusind tak, altså det er faktisk virkelig, at I gider at bruge tid på det, når det er så fucked up, som det har været meget af tiden, altså det synes jeg sgu, det har jeg kæmpe respekt for, så mange tak for det, mange tak for supporten og sådan noget der, men mere er der sgu ikke rigtigt lige at sige. Jeg følte bare lige ved at uploade en video for at fortælle jer, hvordan det hele hænger sammen, hvorfor jeg stoppede og så videre. Så ja, long story short, altså I skal ikke forvente en hel masse videoer, som der var førhen, men det kan sagtens være, der kommer flere, og det skal nok være noget FIFA-relateret, det skal nok være noget, det skal bare være lidt en anden genre. Men altså ja, hvis det er noget, jeg har lyst til stadig at være en del af, hvis I stadig har lyst til at støtte mig, og stadig forventer, at jeg faktisk kan komme med noget godt content til jer, så feel free altså til at fortsætte med at være subscribed, fordi det betyder sgu rigtig meget, og det, altså, det er fedt, at hvis der er folk, der rent faktisk stadig vil se noget af det, jeg laver, fordi jeg skal nok prøve, fordi det er jo for helvede, det er jo sjovt at lave videoer, det handler bare lige om lysten til det, og jeg har så mange fede idéer til sjove videoer, man kan lave, der også er FIFA-relateret og så videre, altså jeg kan få det hele blandt sammen, så jeg, der har set mig i lang tid, stadig kan få det samme, som jeg hele tiden har lavet, bare på et lidt højere niveau, lidt bedre kvalitet og så videre, men det må vi selvfølgelig se, hvad det bliver til, men hvis I ikke har lyst til at være en del af det mere, det har jeg fuld forståelse for, og hvis I har lyst til at unsubscribe og sige, det her det gider jeg sgu ikke mere, Krause, det er helt fair, det skal I have lov til, men hvis I stadig vil støtte mig, det kunne være så fedt, så ja, mere der faktisk ikke rigtig andet at sige, end at tusind tak, fordi I valgte at klikke ind på den her video og se med, og ja, så er det ikke rigtig andet at sige, end at vi ses alle sammen.